Nu skal vi til Sprogø i Storebælt. For frem til 1961, der var der jo altså pigehjem på Sprogø. Det var en slags opdragelsesanstalt, hvor man blandt andet steriliserede det, man kaldte moralsk åndssvage og løsagtige kvinder. Vores eventredaktion, TV2 Fyn Event, inviterede i dag en gruppe fynboer med ud på øen for at opleve pigehjemmet helt tæt på. Og også for at debattere, om staten skal give sprogøpigerne, som man kalder dem, en undskyldning. Med på turen, der var også to helt unge piger, nemlig 16-årige Christine Rosenkilde og 17-årige Julia Gertsen. Man har hele tiden følt sig, mig selv inklusiv, kasseret. 16-årige Christine Rosenkilde og 17-årige Julia Gertsen er mødt op på Nyborg Gymnasium for at høre om pigehjemmet på Sprogø. Man var ambitiøse, det var et prestigeprojekt. Og de ting, som kvinderne der blev udsat for frem til 1961. Det er ikke noget, jeg har hørt så meget om, så jeg tror, det bliver mega sjovt at se også, hvordan de levede og hvad de blev udsat for og sådan nogle ting. Det er jo ikke noget, vi kan forestille os, hvordan det ville være. De lytter godt efter, mens Sara Smed fra Danmarks Forsorgsmuseum og Poul Erik Rasmussen fra Drengehjemmet Godhavn fortæller, hvad en undskyldning kan betyde. Det betyder det alt. I august 2019 fik han og de andre børnehjemsbørn fra Godhavn en officiel undskyldning fra statsministeren. Når de så giver en undskyldning, så får man noget af den byrde væk. Efter oplægget går turen til Sprogø for at se det med egne øjne. Særligt én ting har gjort indtryk på pigerne. Det her med tvangssteriliseringen, som jo ja, altså igen er noget meget, meget voldsomt, som altså tager nogle muligheder fra folk, som de ikke burde blive røvet fra, i min mening i hvert fald. Og mellem de pæne gule bygninger er det stadig svært at sætte sig ind i den barske historie. Det ligner jo ikke et fængsel. Altså, det ligner jo ikke et sted, hvor at... Det ligner bare en gård. Det ligner en gård, ja. Men forholdene har jo været fuldstændig forfærdelige. Ligesom isolere pigerne, sådan så de havde lidt sværere ved ligesom at flygte derfra. De ubehagelige oplevelser på Sprogø ligger langt fra pigernes trygge hverdag i Nyborg. Altså, jeg kan jo ikke sætte mig i deres sko, men jeg kan godt forestille, at det må være meget sådan... Man bliver meget, i hvert fald meget frustreret over det der. Man har jo ingen frihed, man må ikke engang gå rundt på øen. Man må også følge en anden form for ydmygelse, ikke? Altså, de har ikke været meget ældre end os, dem der har været herude. Så det er meget mærkeligt at tænke på, fordi jeg kunne overhovedet ikke forestille mig, at jeg skulle sidde herhen for noget som helst, jeg havde gjort. Efter rundturen på Sprogø og oplægget med Poul Erik Rasmussen fra Godhavn, er Christine og Julia ikke i tvivl. Jeg synes også, de fortjener en undskyldning. Jeg synes ikke, som vi også fik at vide til foredraget, det der med, at det er totalt umenneskeligt og at tage sådan nogle ting fra folk. Hvis jeg var blevet udsat på sådan noget, så ville jeg forlange en undskyldning. Ja. Fordi at det var jo staten, der sørgede for, at det her det var muligt på daværende tidspunkt. Ja, det har fået pigerne til at tænke mere over deres eget liv. Vi skal aldrig tilbage til sådan noget i Danmark. Altså, det er selvfølgelig ikke noget, vi kan påvirke, men vi har bedre indblik og forståelse. Og også det her med, at vi som piger, som unge piger i dag, kan blive hørt. Som jo også er noget, som var anderledes på det tidspunkt, at nu kan vi jo rent faktisk sige vores egen mening og fortælle, hvad vores holdning er, også til det her med undskyldningerne.